Det er mega svært, når de andre er så seje, ja, så bliver jeg helt genær. Hvis de andre ser så godt ud i deres nyeste tøj, føler jeg mig helt forkert, og jeg bliver nærmest helt sløj. Ja, det kan alle, og det bliver kendt, alle de ting, jeg ikke får fortalt. Men det er ikke i virkeligheden, blot en tanke her for tiden. Så jeg skal hvile mere i mig selv, og gøre hvad jeg vil, og gøre hvad jeg vil. Yeah.